Dette er en reklame for fitnesskæden Fitness World. Den er fra omkring 2011-2012. Det er en fast reklame, og den har været at finde som plakat i byrummet og i ugeblade og magasiner. Afsenderen er fitnesskæden Fitness World, og der bliver reklameret for sådan det konkrete produkt, der reklameres for, det er et fitnessabonnement, altså et kort, som man kan bruge til at komme ind og træne i deres fitnesscentre. Målgruppen vil jeg ikke nævne nu, den vil jeg komme meget mere ind på lidt senere. Hvis jeg starter med at beskrive reklamens layout, så har vi at gøre med et billede, som er holdt i hvide, sorte og grå toner. Der er altså ikke nogen spraglede farver, der er ikke noget blikfang i form af klare og stærke farver. Der er det, at baggrunden er hvid, gør, at der ikke er noget i baggrunden, vi lægger mærke til. Det er simpelthen den her nøgne kvinde i forgrunden, som fungerer som eneste blikfang. Det er hende, man allerførst lægger mærke til, og det er jo selvfølgelig meningen. Typografien i billedet, teksten i billedet er delt op i 3. Vi har firmaets navn heroppe i højre hjørne. Så har vi det, som man kunne kalde, altså selvom den er så kort, vil man kunne kalde brødtekst, altså den vigtigste tekst i billedet. Og så hernede har vi det med småt, oplysningstypografien, som udelukkende behandler praktiske ting omhandlende det produkt, de prøver at sælge. Når vi snakker om layout, så vil jeg nævne kompositionen i billedet, som er ret interessant. Hvis vi starter med de tydeligste og længste linjer i billedet, så vil jeg fremhæve 2 diagonale linjer, som den ene starter hernede, går op igennem kvindens underben, op igennem hendes arm, hen over skulderen og op i højre hjørne, hvor vi selvfølgelig har firmaets logo. Den næste linje, den går fra hendes bagdel, op igennem hendes lår, op igennem hendes knæ og herop i venstre hjørne. Og på vores vej igennem den anden diagonale linje, der møder vi selvfølgelig reklamens vigtigste budskab og brødteksten. Udover de her 2 diagonale linjer, der ser vi en meget tydelig trekantkomposition her midt i billedet, som skabes af hendes bøjede ben. Og vi skaber en trekant med spidsen opad. Og hun skaber jo også i sig selv en helt stor trekant. Så der er altså sådan diagonal komposition og tydelig trekantkomposition. Og det, der er interessant ved det er, at diagonalkompositionen, som vi altså havde her og her, er noget, som normalt er med til at skabe dynamik i et billede. Og så har vi den diagonalkomposition sammenstillet med de 2 trekanter, hvor spidsen peger opad. Hvor den trekantskomposition med spidsen opad ofte er noget, som giver stabilitet og rolighed i et billede. Så her der har vi altså sådan 2 kontraster i billedet, kan man sige, når det kommer til kompositionen. Så sammenstillingen mellem dynamik og stabilitet og rolighed passer ret godt med den måde, de vælger at fremstille deres billede på deres produkt til omverdenen. Det vil jeg komme meget ind på senere. Kvinden på billedet har øjenkontakt med os, og hendes øjne er jo i toppen af den store trekant. Og hun kigger lige direkte på os. Nu vil jeg komme lidt ind på målgruppen, som jeg ikke nævnte til at starte med. Og det vil jeg i forbindelse med reklamens brødtekst. Og det vil jeg faktisk gøre både i forbindelse med teksten, men altså forbindelsen mellem billedet og teksten. Fordi der kan opstå en lille smule forvirring her omkring målgruppen.
Når man kigger på kvinden, som er afbildet på den her reklame, så er hun jo en ung kvinde. Hun er slank. Hun ser, hvad man umiddelbart vil kalde sådan ret perfekt ud. Selvfølgelig alt efter hvilket kropsideal man har, og hvad man finder tiltrækkende. Men hun er for de fleste, vil jeg nok mene, ret behagelig at kigge på. Hun har en flad mave, hun har nogle slanke arme, hendes hud ser helt fin og glat ud, og hun har et kønt ansigt og noget lækkert hår, som er naturligt bølget, og det ligner, hun lige har været i bad efter en god omgang træning. Hun har altså overstået det hårde ved at træne. Hun er blevet færdig. Det billede med det billede af en ung nøgen kvinde kan gå lidt i begge retninger, hvad angår målgruppe. Den ene mulighed, det er, at målgruppen er unge kvinder på hendes alder, som enten gerne vil kunne identificere sig med hende, eller som kan identificere sig med hende allerede. Så altså unge, slanke kvinder, som allerede har træningen som en livsstil, eller altså dem, som rigtig gerne vil have det. Hun bliver så at sige fremstillet som idealeksemplet på, hvad man kan opnå, hvis man køber et Fitness World abonnement, og målgruppen er ligesom dem, som gerne vil opnå det samme som hende. På den anden side, så har vi teksten her, min krop 199 kroner om måneden, ingen binding, som for mig trækker lidt i en anden retning. Det at det er min krop, som koster 199 om måneden, og der tilmed er ingen binding, det skaber nogle associationer til en form for prostitution og objektivisering af kvindekroppen. Hvor jeg tænker, at her kunne målgruppen i højere grad være unge mænd. Der er andre ting ved billedet, som kunne understøtte det her. Og det er blandt andet, nu nævnte jeg trekanterne før. En trekant er jo, kan jo være billedet på en kvindes underliv. Og samtidig så holder hun altså i hånden en håndvægt, som måske på en eller anden måde skal eller kan i hvert fald ses som et faldersymbol. Og på den måde kommer den reklame altså også til at henvende sig måske lidt mere skjult eller implicit til et mandligt publikum. Så hvor kvinderne, der ser den reklame, kunne ønske sig at opnå et udseende som hende her kvinde på billedet, så ser mændene måske det her billede og får en idé om, at man i Fitness World kan møde den her slags kvinder. Der er i hvert fald en klar kommunikation til et mandligt publikum også. Argumentationen i den her reklame er jo helt klart et modtagerargument. Det er jeg ved ikke om man kan kalde det en form for idealargument eller et lykkeargument. Det som er interessant ved fitnesskædernes produkt, det er jo, at de ikke har et konkret produkt at fremvise. De bliver nødt til, så at sige, sammensmelte varens brugsværdi med dens bytteværdi. Så et eksempel på, hvad man kan få ud af at købe et abonnement hos Fitness World, bliver det konkrete produkt, de kan vise frem. Og det er det her et ret tydeligt eksempel på. Fitness World fik ret store, ikke problemer, men de fik ret meget kritik for den reklame, da den var fremme. Og det gjorde den særligt af mennesker, som fandt den sexistisk. De oplevede, at den på en meget negativ måde objektificerer
kvinder og deres kroppe på. Og det er faktisk tilfældet med Fitness World også nu. Sidste år havde de en række reklamer både på fjernsynet og som plakater, faste reklamer, hvor de faktisk fik rigtig meget kritik i samme, altså som fulgte samme bane som kritikken de fik for denne her. Og det var specielt for kvinder, som altså følte sig stødt over, at Fitness World ligesom objektificerer kvinder og deres kroppe. For mig at se, så er det her en reklame, som kan have en af to mulige effekter på publikum. Der er en tredje, og den tredje er, at man helt sikkert jo lægger mærke til den, og det er svært ikke på en eller anden måde at danne sig en mening om den, når først man sådan får kigget bare en lille smule på den. Den ene mulighed er, at målgruppen ser denne reklame og lader sig påvirke på en måde, som gør, at de rent faktisk går ned i Fitness World og køber det her produkt. Altså at de lader sig overtale af det her lykke- og idealargument og gør noget ved det. En anden mulighed, som er på den anden ende af skalaen, er jo, at man bliver så provokeret af den, at man føler sig stødt, at man føler sig irriteret, og ikke har lyst til at benytte sig af produktet. Uanset hvad, så tænker jeg, at man vil tale om den reklame, og som jeg sagde før, så er det svært ikke at have en holdning til den. Så på en eller anden måde, så har den jo den effekt, som en reklame gerne skulle have.